sådan en lille stille og rolig søg i det. Nu får I heller ikke flere af dem. Nu skal der være noget, man har gang i skridt. Jeg er for sikker. Jeg synes, vi er ved at falde i søvn. Er det rigtigt? Ja. Er vi der? 1, 2, 1, 2, 3. Selvom det er måske sådan lidt i dagstermer og tænke på, hvor meget der egentlig blev spillet af 60'er musik, så var vi faktisk ude fra mandag aften til og med lørdag aften og en gang imellem søndag eftermiddag, og der blev til enkelt små 500 jobs om året. Er det ikke utroligt? I dag spiller vi to, og der spiller vi samme dag, så vi kan få det overstået. Så i formiddag, så spiller vi på Bornholm. Færgen. Nej, men dengang, der kunne man jo ikke undgås anden at mødes med nogle af de andre drenge. Og vi har jo mødtes med Rolling Stones i 1965. Swingin' Blue Jeans, for eksempel. Peter Belli og alle sammen. Defenders, som vi drak og røg rigtig meget sammen med. Og lad os sige røg. Så var det ikke has. Og joints. Så var der nogle flinke drenge fra København. De var rigtig søde. De blev kaldt sådan delvis de bedre Beatles-kopier. De er helt mega, skal jeg huske dem. Åh, ja, det er nogle søde drenge. Skal vi lige tage en af dem? Bare lige for at hylde de gamle drenge. Her kommer en af deres. Vi er ikke så gode, så lad os lave den. Må vi lave den i vores egen version? Stop the music. 1, 2, 1, 2, 3. To you.
stop the music. Last two papers. Tilbage til 1965, Mager og jeg havde jo startet orkestret i 1963. I 1965 blev vi fyldsmester, og der fik vi lov til at indspille en lille plade i København, som præmie for det. Aften før havde vi spillet i Esbjerg på Afrikano, og dengang der spillede vi jo fra 8 til 1 og overdannelse og det der. Så vi skulle fra Esbjerg om natten og møde i København kl. 10 næste morgen, og vi havde 2 timer. 1 time til hver side af den plade, så der skulle vi fart på. Da vi kørte over landet her dagen, vi ikke rigtigt, at vi skulle indspille. Men så fandt vi på et nummer, der hedder Mama Papa Test. Den har ligget på lager i mange, mange herrens år, men nu har vi genopfrisket den her for et par år siden, og spiller den faktisk hver gang herude. 1965, kære venner. Det var det år, hvor vi spillede sammen med The Rolling Stones og Phil Trone. Og lærte dem med tricks. Det er sådan set godt, dem godt nok. Men det kører jeg ikke også. Ja.